Man skal hoppe. Man skal hoppe? På sådan nogle af de der på ballongerne på en af iPad'erne. På nogle ballonger? På ja. Er det en iPad, tænker du? En stor iPad. Der er sådan en stor en, der ligner en iPad. Ja, men den er bare større. Den er bare større end en rigtig iPad. Fødderne. Så skal man lige så gøre sådan her. Så man skal bruge sin krop? Så man skal gøre sådan. Tag med hånden på en baller, og så en på den anden baller. Og de må ikke springe, og man må ikke stå på jorden, for man skal hoppe på alle ballongerne, uden at man kommer til at stå. Hvordan spiller man på det? Man skal trampe på fødderne, og lægge på maven. Okay. Hvad for noget kan man spille på, på det der gulv? Det ved jeg ikke. Du ved det ikke? Nej. På lommer. Spil balancespil. Hvad går det ud på, Johanna? Det kommer på lommer. Hvad skal man i det her? Hvad kan vi ikke gøre? Hvad kan vi ikke gøre? Det er også en rejse. En lås! En lås! Ja, nu skal den lige registrere det. Prøv at gå væk fra brikken og træk igen, ja? Hvad har I skrevet til, piger? Farver! Farveblyant!